alle sammen. I dag vil jeg bruge den her 6x6 blok til at lave mit layout med i stedet for typisk 12x12 papir. Det er en ældre serie for mig, Mons Ives, ellers jeg husker rigtigt, men super super lækker, fede farver og skønne motiver. Og så har jeg det her, jeg tror det er vanilla eller cream, lad os se hvad der står her. Ja, vanilla fra Basel, også en rigtig lækker varm cremefarve. Et ældre billede af mig og mine tre brødre. To brødre. Jeg tænker, layoutet måske kunne hedde noget med tre søskende eller et eller andet den stil. Så har jeg de her. Jeg har egentlig ikke tænkt mig at bruge ret mange ting på det her layout, men jeg kunne godt tænke mig en masse stempler og en masse dies. Så jeg har de her sommerfugle fra Sizzix og Hero Arts, tror jeg det er. Og skønne blomster, men det er nu egentlig mest sommerfugle, jeg godt kunne tænke mig at bruge, og der følger de her dies med. Så jeg vil stemple en masse sommerfugle på en masse af de her forskellige papirer, og så prøve at sprede ud over det hele. Så for at give det hele lidt mere tekstur, så har jeg det her stempelsæt fra My Favorite Things. Der følger også dies med, eller rettere, du kan købe dies til separat. Men jeg tror kun, jeg nøjes med at bruge selve stemplerne i dag. Det har jeg ikke helt besluttet mig for nu. Og så har jeg det her stempelsæt fra Bow Bunny. Men i første omgang, så vil jeg stemple en masse af de her sommerfugle og få skåret ud, og så begynde at prøve at arrangere lidt på layoutet og se, hvordan jeg får det til at hænge sammen. Jeg har fundet de papirer frem, jeg rigtig gerne vil bruge, og så har jeg stemplet sommerfuglene på. Jeg har brugt en mørkebrun dyeing, fordi jeg vil rigtig gerne, at man godt kunne se sommerfuglen, men jeg vil også, jeg synes sort måske blev for skarpt og overvældende. Når jeg så nu skal skære dem ud, så tager jeg de her dies og flugter ovenpå. Og så sætter jeg lidt washi tape på, så lige at holde dem fast. Jeg vil tro, at hvis du har post-it note tape eller lignende, så kan du sagtens bruge det også. Jeg har stemplet en stor, en mellem og to små sommerfugle på hver af de papirer, jeg har fundet frem. Og nogle af papirerne, der har jeg tænkt mig at bruge bagsiden også. Så når man stempler, så er det en god idé lige at tjekke, hvad der er på bagsiden. Og så man ved, hvor man skærer hen. På den her måde, der kan jeg køre papirerne igennem. I det her tilfælde kun to gange, i stedet for at stemple og die-cutte og stemple og die-cutte. Så sparer jeg en lille smule tid, fordi jeg skal alligevel gøre det her en del gange, når jeg gerne vil have så mange som muligt. Så er det ellers bare at køre den igennem. En big shot her. Og så skulle jeg meget gerne hæve. Så er det skiltet. Nogle fine sommerfugle. Så det vil jeg lige fortsætte med. Nu har jeg så en god bunke sommerfugle, men inden jeg begynder at putte dem på mit layout, så giver dem lige noget sværte. Langs kanterne med distressing, det bliver vintage photo, og det gør jeg også med mit baggrundskarton her. Det får en god omgang hele vejen rundt, så det virkelig har noget kant. På den måde, så selvom det er forskellige papirer og forskellige farver, jeg har brugt til sommerfugle, så får det hele sådan trukket sammen og taget matche lidt bedre med hinanden. Så har jeg fået sværet kanterne. Nu inden jeg begynder at stemple på baggrunden og give papiret her noget mere detaljer og lidt mere interesse, så vil jeg godt lige finde ud af, hvordan jeg gerne vil have min sommerfugl. Og den her gang har jeg tænkt mig at placere billedet cirka midt i. Det gør jeg normalt ikke, men jeg tænker, at der kommer til at ske en hel masse med, hvad hedder det, alle de her sommerfugle, der kommer på, så at placere billedet i midten giver måske lidt mere ro til hele det her. Når jeg har sådan en masse die-cut som her, så starter jeg som regel, ikke altid, men jeg starter som regel med de store for at finde ud af, hvor jeg kan placere dem, og så om jeg vil have dem alle sammen på. Det er der jo ingen, der siger, skal. Jeg kan jo sagtens lade være med at bruge dem alle sammen. Men så går jeg lige så stille ned i størrelse og får dækket, man kan jo nærmest sige, hullerne til med de sommerfugle, jeg har, der er lidt mindre. Og på den måde arbejder jeg mig ned til de allermindste sommerfugle, som jeg så til sidst vil tilføje hister her, for at få til at se ud, som om de alle sammen flyver
den her vej opad. Jeg kunne placere nogle af dem sådan lidt inden under billedet, i stedet for at have dem alle sammen ovenpå, så det også ser ud som om, der er nogen, der flyver om bagved. Det tror jeg faktisk, jeg gør med den store her også. Sådan der. Og nogle, de bliver placeret lidt oven på hinanden, og nogle bliver placeret for sig selv. Og det kan jeg godt sidde og fikle lidt med i et stykke tid. På den anden side har jeg ikke lyst til at bruge uforholdsmæssigt meget tid på det, fordi jeg vil også godt have, at det får det der sådan lidt dynamisk, tilfældige look. Nogle af dem vil jeg også placere, som I ser, helt ude langs med kanten, og når jeg så engang har limet dem på, så klipper jeg det her af, sådan så jeg stadig kan få dem ned. Ideen er dog lige nu, at jeg limer dem jo ikke fast. Så jeg tager lige et billede. Når jeg har sat dem, som jeg synes, de skal sidde, så tager jeg lige et billede med min telefon, og så fjerner dem igen. Fordi jeg vil jo også gerne have noget stempel på baggrunden. Men cirka sådan her var tanken med sommerfuglen. Ja, stemplerne, der havde jeg jo som sagt de her uger, jeg gerne ville have på. Og der kan man jo stemple viserne ovenpå, hvis man gerne vil det. Jeg tror, jeg nøjes med bare at stemple ugerne. Jeg kunne godt finde på at bruge de her til at give lidt mere detaljer i baggrunden også. Og ligesom med sommerfugle, der vil jeg prøve at lave det samme med stemplerne, sådan, så de følger samme diagonal design, men bare ligger ned under alle sommerfugle. Ja. Og jeg dobbeltstempler, og det betyder, at jeg stempler én gang, og så inden jeg putter mere blæk på, så stempler jeg lige én gang mere, så jeg får et lidt mere lyst aftryk af stemplet. Det skal man jo selvfølgelig ikke. Det er jo noget, man selv vælger. Jeg kan bare godt lide, at det hele ikke er helt ens. Man har også lidt forskellige toner og nuancer. Sådan der. Så havde jeg det her fra Bow Bunny. Der er blandt andet nogle ord på, jeg godt kan lide, som for eksempel Love This og Every Day. Ligesom med ugerne har jeg stemplet Love This først rent, og så igen for at få en lyse udgave af det. Nu hvor jeg vil stemple det tredje gang, kunne jeg godt tænke mig, at det bliver ved med at være den lyse udgave, jeg får på rundt omkring, så det kun er et sted, jeg har den meget mørkebrune version af teksten. Så derfor så off-stempler jeg lige på et stykke papir herover. Og jeg har egentlig tænkt mig at gøre det samme med everyday-stemplet. Ja. Så er der også de her små prikker og de her små hexagoner. Jeg tror, jeg bruger prikkerne. Igen for at give lidt mere interesse og tekstur til layoutet. Ja, sådan. Jeg har stadigvæk... jeg fandt det her papir frem fra... samme med mig en slejserie, som jeg tænkte, jeg kunne klippe ud og skrive noget af min journaling på og sådan noget. Og jeg kan egentlig ret godt lide
pilene, der er på det her design stempelsæt. Så det kunne jeg måske også godt overveje at prøve at lave nogle sjove elementer til layoutet med. Så det er sådan lidt i tænkeboksen lige nu. Nu vil jeg i hvert fald gerne have mit billede ned, og så have sat min sommerfugl på, så jeg kan begynde at overveje præcis, hvor jeg skal have min titel og min journaling. Så er sommerfuglene kommet på. De ender aldrig op med at sidde præcis, som jeg satte dem første gang. Det gør egentlig heller ikke så meget, fordi det vigtigste for mig var at få en idé om, hvordan jeg gerne vil have dem, og så arbejde derfra. Så har jeg de her fra det ark her, som jeg synes kunne være søde at gemme ind imellem nogle af alle de her sommerfugle også. Og der kunne jeg så stemple et eller andet på, for at give dem lidt mere karakter. Jeg kunne skrive i den store her, hvis jeg ville. Men egentlig så tænkte jeg, at der faktisk var fin plads til at skrive på selve baggrundsarket. Så det var bare for at give endnu mere til layoutet her. Sådan lidt mere tekstur i virkeligheden. Så har jeg det her alfabetark fra Glitz Designs Wild and Free. Og jeg tænker egentlig for at få en helt anden, sådan lidt mere farve ind, og få titlen til at stå lidt mere frem, og bruge bogstaverne herover. Så det er det, jeg vil gøre nu. Få de her sværdigheder ned og få titlen på og skrive min journaling, og så kommer jeg tilbage, når jeg skal tilføje de allersidste detaljer til layoutet. Ja, titlen kom på. Journaling kom på. Så fandt jeg de her to stickers fra alfabetarket her også, fra Wild and Free-serien. Så nu er jeg egentlig ved at være der, hvor jeg synes layoutet er færdig. Men det meste, eller faktisk det hele, er jo stort set bare stempler og papir. Så jeg vil godt lige have en lille smule anderledes tekstur på også. Så jeg har fundet de her fra Studio Calico frem. Og jeg overvejede, om ikke det skulle være en af de orange her. Først tænkte jeg måske den gule farve, men jeg kan egentlig ret godt lide orange, og tænker, at jeg måske kan få den til at passe lidt ind med noget af det gule og orange fra de her We Are Memory Keepers Enamel Shapes. Ellers så har jeg fundet dem frem i brun også. Og så har jeg Studio Calico's, de her er super søde enamel dots i sådan noget wood grain, som jeg også kunne se kunne være rigtig søde rundt omkring. Så det vil jeg lige sidde og fikle lidt med, og så er layoutet ellers færdigt. Så der kommer billeder her lige om lidt. Tak fordi du kiggede med. Vi ses snart igen. Hej hej.